velkommen til Preben Andersen og Sten Rasmussen. I er holdledere for Danmarksmesterne i Superligaen, som vandt guld i søndags, så vi i Fjelsted, ved et flot løb i Speedway. Guldet var jo faktisk hjemme, inden løbet startede, men det fornemmede vi ikke under løbet. Der blev vundet 10 heat ud af 18. Jeg vil gerne spørge, hvordan man bevarer sådan entusiasme, når man faktisk har guld hjemme. Hvis det er mig, der skal svare først, så kan jeg da godt sige, at vi har haft den der gejst på holdet hele året i år, og den kan man ikke bare sådan lige lægge på hylden og så lade være med at køre stærkere og sætte sig op til matchen. Så det er en almindelig selvfølge for kørende og for hold, lærer det hele. Fredericia Motorklub havde vel ikke de allerbedste udsigter, da året startede, men alligevel formåede I at vinde guldet. Hvad skyldes det? Jamen, jeg tror, det er rigtigt, som du siger, da vi startede sæsonen op, så det ikke ud til på papir, da vi var et af de hold, der skulle vinde den danske Superliga i år. Men i og med, at vi fik alligevel skrevet nogle rimelig gode kører sammen, vi var tre, der ligesom stod omkring holdet, en helt ny tanke, vi skulle prøve at arbejde med, som der så har vist sig at virkelig give succes i år. Jeg ved, I har et problem, der hedder noget med 34 point. Hvad er egentlig de 34 point, og hvad betyder det? Ja, vi får jo et problem her næste år, fordi nu alle vores kører har jo mange flere point, end de havde sidste år. Og da vi nu har en 34-points-regel i Superligaen, hvor alle hold skal må ikke have kørt, der til sammen har over 34 point, det gør jo, at vi er i den situation, at nu har vi over 34 point til næste år. Og det vil sige, at vi skal til ligesom have rokeret lidt rundt på kørende og have sådan, at vi kommer inden for de 34 point. Men for øvrigt så håber vi da på, at vi får pointreglen hævet lidt i forhold til de 34 point i år. Ikke? Vi skulle gerne op på 38 point. Og så har vi jo et forslag til, at den sidste mand skal ikke være sådan en fuser, hvis man kan bruge det ord. Det skal være en kører af en vis format, fordi vi har publikum på, og vi har presse på og fjernsyn på, og så kan man ikke være bekendt at komme med nogle dårlige kører. Ikke? Så vores håb det er jo, udover at komme op på de 38 point, at vi får den mindste, må ikke have for eksempel under 3 point. Så det er vores håb til næste år. Nu har du fremlagt nogle håb og idéer til næste år, men ellers visionerne ind i 90'erne, hvad er det? Ja, hvis jeg lige skal svare på det, så er det da helt klart, at det vi har præsteret i år, skal vi prøve at gøre efter næste år. Altså det må nok være vores målsætning nu, og ligesom bevise, at det DM vi har vundet i år, kan vi også vinde næste år. Det var ikke en tilfældighed, og pokalen skulle gerne blive et fast inventar. Altså, selvfølgelig håber jeg, at der bliver spænding omkring det Danmarksmesterskab, også ind i 90'erne. Men det ligger jo sådan, at op til sådan en sæson, som vi har været igennem nu, ligger der specielt for os holdet et meget stort stykke arbejde, inden vi kommer i gang med sæsonen. Og det er så ligesom vores belønning, når sæsonen er forbi, at få pokalen med hjem. Så det håber vi, at vi kan fortsætte med. Nu betyder pokalen vel også noget for jer økonomisk. I har vel mulighed for at konsolidere klubben økonomisk til næste år på baggrund af den sejr? Hvis det er mig, der skal svare på det, så kan vi da kun sige ja, fordi det er da klart, det betyder meget, fordi vi skal ud hente sponsorer for at kunne få det hele til at løbe rundt. Det er ikke billigt at køre en motorklub. Og i særdeles ikke, når vi skal have dem hjem fra England og fra Sverige for at hjælpe os, ikke? Men vi vil gerne have dem hjem, og det koster noget omkostninger i fragt for at få dem hjem, ikke? Og det er heller ikke billigt for kørerne at køre, så de skal også have lidt for det, ikke? Så det er klart, med den mediedækken, vi har haft i år, ikke? Så kan vi godt gå ud og hente lidt sponsorer på det der grundlag, ikke? Og det skal vi da selvfølgelig udnytte. Skal vi se lidt på nogle af de spændende heat, der blev afviklet i søndags i Fjelsted?
Ja, og i dagens første heat skal vi med røde hjelmfarve på bane 3 se Jan Pedersen fra Fjelsted, og med blå hjelmfarve på bane 2 Bo Pedersen, og på bane 1 og med hvid hjelmfarve Robert Schillig, og på bane 4 med gul hjelmfarve Christa Karlsson. Det vi så her, det var jo, at med gule hjelmfarve Christa Karlsson tog føringen. Bane 2 med hvide hjelmfarve må det være Robert Schillig. Og vi kan se, at Bo Pedersen kæmper hårdt på yderne og kommer forbi Robert Schillig. Han ligger nu på en sikker anden plads, Bo Pedersen. Christa Karlsson, han øger sikkert føringen. Nu er det sådan med Christa, han kender jo specielt Fjelstedbanen ret godt. Han har kørt over temmelig mange gange. Og vi kan også se, at han ved at Bo Pedersen, der ligger bagved nu, forsøger at komme indvendigt på ham. Men heatet blev vundet af Christa Karlsson med Bo Pedersen på andenpladsen og Robert Schillig på tredjepladsen. Ja, og i dagens tredje heat skal vi med rød hjelmfarve på bane 1 se Fjelsteds reserve Ole Hansen. På bane 3 og med blå hjelmfarve John Eskildsen. Og på bane 2 og med hvid hjelmfarve Johnny Jørgensen. Og på bane 4 og med gul hjelmfarve Lars Henrik Jørgensen. Der er virkelig lagt op til et spændende heat her, og der skal vi specielt lægge mærke til køren med den gule hjelmfarve, Lars Henrik Jørgensen, der jo er tidligere Fjelsted-kører. Han vil sandelig sikkert nok prøve at bevise dem i dag over i Fjelsted, at han virkelig er stærk kørende på hans gamle hjemmebane. Også en kører med den hvide hjelmfarve, Johnny Jørgensen på bane 2, der jo er nykort Danmarksmester i Junior Speedway, skal vi prøve at lægge mærke til her. Han er bestemt et lovende talent inden for dansk speedway. Og vi har med den blå hjelmfarve på bane 3 en tidligere professionel kører fra England, John Eskildsen, der jo har kørt i den danske Superliga nu i 2 år. Så der er virkelig lagt op til et spændende hele. Ja, vi ser Lars Henrik Jørgensen ude fra bane 4. Han tager starten, lægger sig godt ind over kørende i indgangen af svingen. Og han kender som sagt også banen. Han holder hans inderbane flot her og lukker af for de bagfra kørende. Og det her der var det med den hvide hjelmfarve John Jørgensen, der forsøger at køre forbi Lars Henrik inden ham. Men Lars afviser ham godt. Det ser ud til, at Ole Hansen har fået maskineproblemer her og er udgået. Der er kun 3 kører tilbage nu. Som blev sagt før for Preben, siger Lars Henrik, han kører en god idealbane og vældig godt kører på banen. Men meget presset er Johnny Jørgensen fra Esbjerg også. Og der rammer Johnny Jørgensen et hul og får lidt bid på, men han klarer situationen og kommer ind på en anden plads. Ja. Dagens 3. heat blev som sagt vundet af Lars Henrik Jørgensen. Ja, i dagens 12. heat skal vi med røde hjelmfarver på bane 3 se Ole Hansen fra Fjelsted. Vi skal på bane 1 og med blå hjelmfarve se Bo Pedersen. Vi skal på bane 2 og med hvid hjelmfarve se Brian Koch. Og på bane 4 med gul hjelmfarve Bjarne Jacobsen. Der er virkelig lagt op til et spændende heat her også.
Vi har jo den tidligere Fjeldstad-kører på bane 1, Bo Pedersen, med her. Han vil så sikkert gerne ud og lave nogle point i det heat her, og vi har Fjeldstads reserve på bane 3, Ole Hansen, med os. De to plejer at tage nogle gevaldige dyster, når de er ude på banen sammen. Kører vi i hvert fald også skal lægge mærke til, det er helt det med gule hjemmefarve, Bjarne Jakobsen, der virkelig har kørt stærkt i dag. Så han vil nok også forsøge på at gøre det godt. Og vi kan se, at Bjarne er ude for yren. Han laver en helt perfekt start. Han kører lidt op i banen og får godt med træk på. Og det gør så, at han ude af svingen kan få noget mere træk på baghjulet og køre forbi Bo Pedersen. Vi har jo også lidt gode liggende på andenpladsen. Han forsøger udvendigt på Bjarne Jakobsen. Det lykkedes ikke. Bjarne han afviser ham godt ud af svinget. Bo prøver igen udvendigt på ham, men Bjarne holder den helt rigtige linje, og kan derved afvise ham. Vi kan se Ole Hansen ned på tredjepladsen. Han har lidt problemer inde i hjørnerne. Ja, Bo han fighter virkelig for at komme forbi Bjarne, men Bjarne han kører jo banen helt perfekt i det hele der. Ja, så forsøger Bo igen, men jeg tror ikke, det lykkes at komme udenom Bjarne her. Det gør det heller ikke. Bjarne han kører heatet hjem og får 3 point sikkert. Vi får Bo ind på en anden plads, og Ole Hansen på en tredje plads. Det var virkelig et flot heat, vi så her. Ja, virkelig et godt heat, ja. Ja, stillingen er den efter dagens 16. heat af Fredericia i spidsen med 32 point. På anden pladsen har vi Fjelsted med 26, og på tredje pladsen har vi Frederikshavn med 20, og sidst ligger Esbjerg med 18 point. Så vi går klar til dagens 17. heat, og i dagens 17. heat skal vi med røde hjelmfarve på bane 2 se Ole Hansen. Vi har på bane 4 og med blå hjelmfarve Jan Andersen. Og vi har på bane 1 og med hvid hjelmfarve Jens Peter Nielsen, og vi har på bane 3 og med sort-gul hjelmfarve Christa Karlsson. Der er også helt lagt op til et spændende heat, er der ikke det, Sten? Jo, absolut da. Og det er sådan, at Fredericia kan sikre sig sejren der i dag ved at vinde det heat der, ikke? Og det ved Christa, at hvis han gør det, så har vi vundet sejren i dag. Det kører han selvfølgelig efter. Han ved jo sikkert også nok, at Ole Hansen er en farlig herre at møde på Fjelsted Speedway-banen. Normalt kører han stærkt over. Han har ikke kørt så godt i dag, men helt sikkert en gut af Christa skal passe på i det heat her. Helt rigtigt. Er en rigtig fighter. Ole Hansen har han altid været, og en favorit kører at se på. Ja, så er vi ved at være klar til start. Så kan vi se, at de gasser op, og så kan vi se starten bedre om kort tid. Der gik starten, og hvem har vi først ned i svinget? Vi har Christa Karlsson med gul hjelmfarve. Og så har vi, hvem har vi på bane 2 i øjeblikket? Det er den hvide, det må være Jens Peter Nielsen. Og Ole Hansen på en tredje plads. Ja, vi kan se, at Christa han er virkelig stærk kørende i dag. Christa er jo fantastisk stærk i starterne. Han er jo ude af starthullet næsten inden de andre har sluppet koblingen. Det er en af hans forser. Det er han meget stærk til i start. Nu er det vel også noget af det vigtigste i Speedway. Det er, at man virkelig kan få startet og komme godt hjemmefra. Det er jo altid lettere, hvis man tager starten og ligger forrest. Vi kan se her, at Christa han øger og støtter roligt hans føring. Meget sikker føring han, og sejr han kører hjem til Fredericia der, ikke? Og der kører Christa i mål og får 3 point, og på andenpladsen får vi Ole Hansen. Og på tredjepladsen med den blå hjelmfarve bliver det Jan Andersen. Det var virkelig et flot heat, vi så her også. Her kommer Christa så om til alle hans holdkammerater og holdlæger og skal have sin velfortjente lufttur. Skal lige dømmesknappen af, så er vi klar, ja. Får han lige en 3-4 ture deroppe i luften. Som en velfortjent hyldest sammen. En virkelig guttermand, vi har fat i der fra Sverige, Christa Karlsson. Han tager turen fra op i nærheden af Stockholm og ind til Danmark, hver gang vi kalder på ham.
Så de er vant til at køre lange ture, og det gør de gerne for at kunne køre noget speedway, de gutter der. Og i dagens 18. heat skal vi med rød hjelmfarve på bane 1 se Michael Blix. Vi har på bane 3 og med blå hjelmfarve Bo Pedersen. Og så har vi på bane 4 og med hvid hjelmfarve Axel Jebsen. Og på bane 2 og med sort-gul hjelmfarve Brian Karker. Det må vi jo nok sige, Sten, det er noget af et kanonheat, vi kører ud til her. Ja, der er jo som regel sådan, når vi slutter en match, så bliver det de fire etter, der skal samles, eller de fire pointrige, de skal mødes i et superheat der. Og det er nok lige det, vi skal se der. Og Michael Blix er jo forrygende kørende i øjeblikket, og har indtil nu scoret maksimum, og det vil han nok også gøre her i gør, hvad han kan til for at score det sidste også. Han får de maksimum 12 hjem. Brian Carter har også på nuværende tidspunkt scoret maksimum 9, så han kan også komme på 12, hvis han vinder. Så der er nok blevet en drabelig fight mellem de to ruder. Men der er nok ingen tvivl om, at Bo Pedersen, som vi har på bane 3, vil gøre alt for at prøve at køre fra de to. I specielt det heat her. Altså, det ligger jo også sådan, at Bo han har en stor karrierebase som professionel kører. Og er ligesom kommet hjem og har kørt i den danske Superliga. Og vil sikkert gerne vise også, at han stadigvæk kan være med. Så er vi klar til start, og hvem tager så starten der? Det bliver med den røde hjelmfarve Michael Blix, der tager starten. Og det er Axel Jebsen, der går ind på andenpladsen. Forfulgt af Brian Carver og Bo Pedersen. Godt kørt af Axel Jebsen der blandt dem der. Brian Carver går meget til ham der og vil gerne forbi ham, men det ser ikke rigtig ud til at lykkes for ham endnu. Michael Blix, han er kørt der i spidsen. Nu ser det ud til, at Brian Carver kommer lidt tættere op på Axel Jebsen. Ja, der tror jeg, at Brian laver en finte på Axel der. Han ligesom lokker ham lidt ud i banen og vil køre inden ham, men tager ham så også. Jeg er ikke helt klar, men... Jeg tror, det sker der, og jeg går ham forbi ham nu. Og så er det Brian Carver på anden pladsen, ikke? Men Michael Blix har vi på en meget sikker førsteplads der. Og han vinder der de 3 point og laver dermed maksimum point i matchen. Og Brian Carver laver 11 point. Virkelig godt hit, det der. Det er også skønt at se, at der er så mange tilskuere på fjeldstabanen derovre. Og godt vejr her, vi også til afviklet løbet i.